Oh, get it out anymore. Hvad er det? Hej, hej. Vi står ved gederne. Vi står ved gederne. Okay, så ses vi lige om lidt. Hvad siger du? Jamen, du skal bare gå lige ud af Fakta, og så ind forbi den der børnehave. Så er vi der. Godt. Hej, hej. Nu er der ikke mere. Den er tom. Den er tom. Thank you.
Mm-hmm.